Nemlig fire mandfolk af dem med hår på brystet. Du det vil så vise sig. Ja, vi går ind for ligestilling her i DR, ikke? Ja. Men de fire, vi kender dem, husker dem. Teddy, Shano, Jan og John. Hvem kan bruge mig? Mange arbejdsløse må gå den samme vej. Tiderne er strenge, fabrikken gik for lidt. Det kunne have været så godt, men nu er det faktisk skidt. Ikke flere penge, fyret fra mit job. Jeg er helt uskyldig, fabrikken holder op. Jeg har slidt og slæbt for dem, men nu har de sagt stop. Ikke flere penge, fyret fra mit job. Har jeg sprængt rekord? Nej, bevar mig vel. Jeg skulle bare tjene til familien og mig selv. Nu min fagforeningsbog, det er der sidste strå. Masser af fabrikker, hvor der job at få. Ikke flere penge, fyret fra mit job. Jeg er helt uskyldig, fabrikken holder op. Jeg er slidt og slæbt for dem, og nu har de sagt stop. Ikke flere penge, fyret fra mit job. Og jeg gik ned med dem. Hvad siger min kone, når jeg kommer hjem? Jeg har længe slidt og slæbt for forlønningsposen fyldt. Jeg har ikke sparet op, aldrig blevet forgyldt. Ikke flere penge, fyret fra mit job. Jeg er helt uskyldig, fabrikken holder op. Jeg har slidt og slæbt for dem, og nu har de sagt stop. Ikke flere penge, fyret fra mit job. Dejligt at høre. Det er det. Teddy med efternavn Edelmand. Hvad var det nu for noget at komme og præsentere sig som Teddy, Shano, Jan og John? Dengang hed det jo Kjeld og Donkeys og Bjørn og Okay og sådan noget i den stil, ikke? Ja, det var netop det, vi var trætte af jo. At det hed enten sådan et eller andet, en eller anden sanger, der blev hævet frem, og så var det ham, der var frontfiguren. Og så synes vi, det kunne være sjovt for første gang at se alle vores fornavne på orkestret. Så derfor bliver det Teddy, Shano, Jan og John. Og det var sådan en enighed, vi havde omkring det, for at prøve noget nyt. Ja. Og så kom i ovenkøbet og sang om så alvorligt emne som arbejdsløshed. Ja, det var jo begyndende dengang, men man må sige, at Tøger Olesen har jo formentlig vidst et eller andet, fordi den er faktisk desværre mere aktuel i dag, end den var dengang. Ja. Men sådan er det jo. Ja, og en af jeres andre sange, det handlede om, at det var også galt, hvis man havde noget at bestille, for så knoklede man som en djævel, ikke? Ja, men uden held. Uden held. Ja, det var det jo. Ja, og så havde en tredje stor succes, og den hed, du skal bo. Det var den, jeg vil bo på Vesterbro. Ja, jeg vil bo på Vesterbro, ja. Og så den skal vi høre om lidt, men jeg synes, den er så god, så vi godt hører den to gange. Okay. Så nu tyvstarter vi med originaludgaven. Nu kan du se som I så ud dengang i begyndelsen af 70'erne. Der må være sket noget. Smatte gader, høje huse, travle mennesker mellem grå facader. Nogen vil mene, det er et kedeligt syn, men jeg ved, jeg bor i den bedste del af byen. Jeg vil bo på Vesterbro, mellem folk.
jeg kan lide folk, jeg kender, gamle venner. Jeg vil bo på Vesterbro. Ja. Jeg vil nok sige, at vi holder os godt. Ja, der er sådan kommet en vis mandighed over jer, ikke? Jo, det sagde du jo for indlændigvis med hår på brystet, ja. Så jeg har lukket en ekstra knap i dag. Nå, I har stadigvæk en del med musik at gøre. Hvad laver de andre? Ja, Jan er jo i Clifters, der spiller med Clifters stadigvæk. Jan Pedersen på trommerne. Ja. Og John Friis her, som man må nok sige, som har skabt gruppen til Eddie Shannon, Jan og John, i hvert fald på pladefronten, er jo kunstnerisk leder i Vice Værtshuset, og har været igennem flere år, og vi håber, han får mange flere år endnu. Det er John Friis, der sidder der i. Og Shannon, han er musiker sammen med mig i ny og næ, når det passer sig, og arbejder på en radio i Nordsjælland. Mm-hmm. Og man må ikke lave reklamer, men den hedder Radio Nord, og der sidder han og passer radioen hver dag. Der var noget med, at I egentlig havde tænkt jer at indspille nogle af John Mogensens melodier, ikke? Jo, det er rigtigt. Vi blev enige om, at vi ville, nu når nostalgibølgen er over os i alle ledere kanter, så blev vi enige om, at det kunne være spændende at lave en plade i samme ånd som den plade, vi jo fik lavet, i og med at vi dengang lavede det opsamlingsplader, så blev der en LP og en engelsksproget LP af de samme numre. Ja. Men den er ikke helt færdig endnu, den CD. Så derfor tager vi nu her den, jeg lovede folk før. Ja. Jeg vil bo på Vesterbro, det men hvor er du bor i dag? Nu bor jeg i Horsens, og der er ikke noget i Vesterbro. Vi tager den alligevel. Okay. Smalle gælder, høje huse, travle mennesker mellem grå facader. Nogen vil mene, det er kedeligt syg, men jeg ved, jeg bor i den bedste del af byen. Jeg vil bo på Vesterbro, mellem folk. Og gamle venner, jeg er det bo på Vesterbro. Jeg er alting herunder enkelt. Kom gå en tur med og kig på Istegade. Små butikker, mennesker der tager liv. Frække damer i en lunefø. Ja, jeg vil bo på Vesterbro mellem folk. Jeg kan lide folk, jeg kender, og gamle venner. Jeg vil bo på Vesterbro. Se, det var jeg her. Jeg fik øjnene op for pigerne. I porten til nummer 17 gav en tøs mig kys. Partiet her var vidne til min største allerførste unge kærlighed. Og jeg vil bo på Vesterbro mellem folk. Vesterbro, ja, på Vesterbro, Vesterbro, der er folk. Jeg kan lide folk, jeg kender, og gamle venner. Jeg vil bo på Vesterbro, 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 Vesterbro.
Ja, det var fem evergreens, Teddy, Shadow, Jan og John og Jørn Hjorting. Ja, og jeg ved, at Teddy, Shadow, Jan og John, ja, de har jo i virkeligheden ikke sunget sammen permanent siden 1974, men de har dog haft en herlig tradition, som de lige berørte i den lille samtale. De mødes hver eneste år en hel uge og optræder inde i Vice Værshuset i Tivoli år. Der gør de det også, og det bliver den sidste uge i juli. Og så har de udvidet traditionen i år lidt. Jan, trommeslager Jan, har fået fri fra Klifdøds en hel måned, hvor Johnny Reimer så til gengæld tager ud med partiet, der er altid gang i dem. Og så tager